elsker virkelig at bo nede ved Viborgs Banegård. På grund af den korte gåtur ned til midtbyen og den offentlige transport, får mig til at lyde virkelig doven. Mine venner, der rejser hertil, de spørger altid, er det hurtigst at gå fra busterminalen eller togstationen? Altså, det er lidt svært at vurdere, men jeg vil tro, at togstationen er tættest på. Ja, I skal ikke lige tage jer mine gardiner. Alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor i dag har jeg Anton i studiet. Hvordan går det, Anton? Endnu en deltager, der er faldet i søvn på mit show. Herligt. Har du været på svampe sammen med Fie Laursen? I må have haft en virkelig interessant samtale. Altså ikke fordi, at I er på svampe, bare fordi I har samme tankegang, altså. Det sjove er, at det ikke engang er rigtig svampe, de bruger, det er champignoner. Hvordan ved du det, Christian? Ryger du måske den fede hver weekend? Det er jo skuespil, det Anton laver, Christian. Slap af, børn! Jeg prøver bare at være sjov. Jeg kan godt lide, hvor dramatisk du prøver at være i musikvideoen, Anton. Men hvis du skal være et musiktalent, Anton, så skal du altså op på Guldborg og Mollers niveau. Så vi bruger Facebook til at finde vej. Wow. Forresten, er det sådan, du hilser på piger, når de kommer ind i klubben? Baby, altså, når jeg tager i byen, ja, nu skal I lige høre fra onkel Christian her, ikke? Jeg behøver aldrig at gøre noget, altså piger de kommer bare til mig, og jeg afviser dem bare. Jeg er bare en player. Jeg kan huske en gang, hvor jeg var i byen med IQ Miller. Jamen bro, jeg vil hellere være tro mod hende, jeg virkelig har følelser for. Hende jeg virkelig har følelser for. Christian, hvad fuck laver du, mand? Hun stikker praktisk talt sin til lige op i fjeset på dig, og du siger nej, what the fuck, man? Og om en sanden Albert ikke er med i videoen, hvor finder man ikke ham de her dage? Han minder mig om gode gamle blåbær i Kai, som var i alle danske YouTubers kommentarfelter. Jeg er klar på den næste video. Det var alt for denne gang, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at jeg nød videoen, og den gav godt grin. Jeg beklager lige den måned, jeg tog fri her fra YouTube. Jeg havde lige brug for at komme på nogle nye idéer til kanalen og lige få en pause fra alt det her hårde arbejde. Hårde arbejde, Christian? Du er så fuld af pis. Men jeg håber... Så skiftede humøret lige. Jeg håber, vi ses i min næste video, der bliver næste onsdag klokken 4. Jeg flytter fra fredag til onsdag nu, fordi jeg tænker, at de fleste folk de har nok travlt dag i weekenden. Så vi flytter det til midten af ugen, hvor jeg tror, de fleste af jer vil være online. Så jeg lige kan få de der views der, du ved. I må have det godt, til vi ses i næste video.